Kom op. Det er værelse 302. Hej. Hej. Kom indenfor. Sid ned. Vil du have noget at drikke? Ja. Ja. Hvad har du? Jeg har alt. Så tager jeg vand. Vand? Mm. Okay. Ja. Det er værelse 302. Ja. Ja, sæt dig ned. Men var det 1200 kroner per bilde vi sa? Går det bra med deg? Ja, jeg har ikke sovet så godt i nat, så. Og det er her bildene skal tas? Ja, det har jeg tenkt meg. Hva sker det? Hvad er det? Hvad er det med dig? Hvad sker der? Der er ikke noget, som sker. Der er ikke noget, der sker. Hvad er det, du vil sige? Så sig, nu har du en chance for at sige det, så sig det. Det var jo ikke det, du sa på telefonen. Hvad sagde jeg på telefon? Der har aldrig været andre præmisser. Og hvis du ikke har lyst, så skal du have sagt det fra starten af. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Ja. Jamen, hvad er så dit problem? Du burde skamme dig. Skal vi tage billeder her? Ja. Okay. Er der noget galt i det? Ja, vil du gøre det nu, da? Det er dit arbejde! Jo. Fucking arbejde! Men det kan meget være. Læg det væk! Du skal ikke begynde at græde nu. Skal vi gjøre det nå, da? Nej, det bliver ikke i dag. Nej, skal jeg komme tilbake? Forstår du ikke, hvad jeg siger? Slip! Jeg skal slip! Skulle vi ikke ta bilder i dag? Nu har vi mødt hinanden. Det bliver ikke i dag, okay? Hej. Farvel. Gå nu. Gå nu! Nu. Hej.